Jeg er på en båd flere tusinde kilometer væk fra Danmark, men rent juridisk er jeg stadig i det danske kongerige. I snart 300 år har grønlænderne levet i samspil med danskerne, men flertallet af grønlænderne er enige om, at landet på et tidspunkt skal løsrive sig fra Danmark. Hvis de gør det, så mister det danske kongerige ikke bare en del af sin befolkning og kultur, men sin status som arktisk stormagt og 98% af sin landmasse. Grønland bør være sit eget land. Men hvordan er det endt sådan her? Jeg har taget til Grønland, hvor de kaster maling på statuen af ham, der startede hele det dansk-grønlandske forhold. Og hvor man sætter spørgsmålstegn ved, hvor meget man egentlig har brug for Danmark. Jeg vil vide, hvorfor det her partnerskab mellem Grønland og Danmark i mange øjne ikke kan fortsætte, som det er nu. Og så til Grønland. Grønland er ikke Danmarks. Grønland er grønlændernes. Vi vil så gerne være selvstændige. Der skal ske et eller andet nyt. Et godt nytår ønsker jeg også for Grønland. Selvfølgelig skal vi blive selvstændige. Målet er selvstændighed. Der er lige én ting, vi danskere skal forstå, før den her video for alvor går i gang. Grønland er ikke Danmark. Grønland er en del af rigsfællesskabet sammen med Færøerne og Danmark, og vi deler en række love. Men på mange punkter, der er Grønland sit eget land. Grønlænderne har deres eget flag. De er ikke medlem af EU, ligesom vi er. De har deres egen mad. Prøv lige at se alle de ting, man kan købe, de lige har hentet op af havet. Og så har de deres eget sprog, som jeg er virkelig dårlig til at tale. Der bor ca. 57.000 i Grønland, og de har deres eget parlament, som hedder Inatsisartut. Og det er her, de på en række punkter bestemmer, hvordan landet skal styres. Grønlands befolkning bor langs kysten, og det er stort set kun muligt at transportere sig rundt mellem bygder og byer med fly eller helikopter eller båd. Jeg er på vej til en lille bygde et par timer væk fra hovedstaden Nuuk. I Kapsalit bor der kun 52 mennesker, og nu vil jeg prøve at se, om der er nogen af dem, der gider at tale med mig. Hvad skal der ske med forholdet mellem Grønland og Danmark? Nej, det skal bare løse en livsrevelse. Vi kan være venner, men det er os, der skal bestemme heroppe. Ja, det er lidt svært for mig at svare på det, men jeg mener, at det er på tide, at vi kan klare alt det meste af opgaverne her. Trangen til løsrivelse rækker ud over enkelte borgere her i Kapsalit. Ifølge en omfattende undersøgelse fra 2019 ønsker 70% af alle voksne bosat i Grønland, at landet på et eller andet tidspunkt i fremtiden bliver en selvstændig stat. I 1721 blev Grønland koloniseret af den dansk-norske præst, Hans Hede. Det er ham, der her er ved at missionere kristendommen til det lokale. Grønland forblev formelt en koloni indtil 1953, hvor det fik status som et amt i det danske kongerige. Og i dag er Grønland en ligeberettiget del af Danmarks rige. I 1979 opnåede grønlænderne så hjemmestyre, hvor de fik et parlament og retten til at bestemme mange ting selv. For eksempel, hvad de bruger deres penge på. Og hvis der er nogen, der tænker på det milliardtilskud, Danmark sender til Grønland, så skal vi nok komme til det. I dag indleder vi en ny æra i vores lands historie. Men det var først med selvstyreloven i 2009, at Danmark anerkendte grønlændernes ret til at blive selvstændige. I dag indføres og indfries drømmen om et selvstyrende Grønland. Ifølge selvstyreloven er der et ønske om at fremme ligeværdighed og gensidig respekt mellem Danmark og Grønland, og at de to regeringer er ligeværdige partnere. Men det er stadig Danmark, der styrer kongerigets udenrigs- og sikkerhedspolitik, og dermed også Grønlands udenrigs- og sikkerhedspolitik. Men undersøgelser viser altså, at grønlænderne ønsker yderligere selvstændighed. Når mine forældre altid har snakket om og bedsteforældre, det er altid i ens bevidsthed, så der er ingen tvivl for mig om, at det er endemålet. Jamen hvorfor ikke? Hvorfor skulle vi ikke have selvstændighed? Altså, det er en meget gammeldags måde at tænke på, at man ligesom gerne vil opretholde det her såkaldte rigsfællesskab på den måde, som man definerer det på i dag. Jamen, jeg vil gerne have, at Grønland bliver selvstændig, så vi kan have myndighed over vores eget land, vores ressourcer og vores folk, men også vores kultur og hvordan vi former vores land her fremover. Debatten om, hvordan Grønland skal se ud i fremtiden og hvad grønlænderne skal lære af historien, blev helt konkret med en statue. Nu skal det handle om den her. Den omdiskuterede statue af Hans Hede er blevet dekoreret med rød maling og ordene "The Color Nice". Der er han så, Hans Hede. Ham alle snakker om, og ham som startede hele forholdet mellem Danmark og Grønland.
Så hans sæde her er i mange øjne blevet symbolet på forholdet mellem Danmark og Grønland. Han symboliserer historien og kolonimagten. Og det synes jeg ikke, man skal hylde længere, især når der er gået 70 år siden, vi holdt op med at være en koloni. Jeg synes, den symboliserer starten på kolonisationen og imperialismen, der er sket i Grønland. Det har virkelig sat en standard for, hvordan grønlændere blev behandlet gennem tiden. I starten af 1900-tallet ville dele af det grønlandske folk gerne have samme levestandard som danskerne. Og i 1950'erne ville danskerne gerne hjælpe grønlænderne med at hæve deres levealder og deres levestandard. Så danskerne nedlægger urentable bygder, og nogle steder bliver folk tvunget til at flytte fra deres hjem. I stedet bliver der investeret i boligblokke, havne, hospitaler og opbygning af en velfærdsstat i byerne. Store bestræbelser er i gang for at forbedre, og der er i de sidste år opnået betydelige resultater. Men med planerne bliver der presset på en udvikling, hvor grønlænderne går fra at være selvforsynende fangere til at være lønmodtagere. Under den voldsomme opbygning, så har man jo gået lidt hen over mennesket af grønlændere. Med den her modernisering opstår der mangel på uddannet arbejdskraft, som i stigende grad bliver besat af danskere. Der opstår en dansk elite og en forskelsbehandling mellem grønlændere og danskere. Bare et af eksemplerne er fødestedskriteriet for 60'erne, der stort set gør, at de danskere, der rejser til Grønland for at arbejde for staten, får mere i løn og bedre vilkår end de grønlandske ansatte. Den her forskelsbehandling, den bryder mig ikke om. Amerikanerne kommer til Thule. I 1968 styrter et amerikansk B-52 fly som det her så ned ved Thulebasen. Her ser vi billeder fra redningsarbejdet. Flyet havde 4 brintbomber med, som spredte radioaktivt materiale ud over isen. Vi synes, at den ulykke rummer meget alvorlige perspektiver. Senere bliver det klart, at den socialdemokratiske statsminister H.C. Hansen i 1957 indirekte havde givet USA lov til at have atomvåben på Grønland, uden at den politiske ledelse i Grønland vidste det. For mig så symboliserer det lidt, at vi ligesom er blevet set lidt som det barn, der bare skal sige og lade de voksne gøre arbejdet. Og Danmark har altid været bedrevidende omkring, hvorfor nogle beslutninger, der skulle tages. Jeg tror, et hvert folk ønsker 100% selvbestemmelse. Der er selvfølgelig det spørgsmål, som grønlænderne altid bliver mødt med. Hvor skal pengene komme fra? Jeg er på vej til en rubinmine, fordi måske er svaret der. Ifølge selvstyreloven skal den danske stat yde Grønlands selvstyre et årligt tilskud på ca. 3,6 milliarder hvert år. Det er det, der bliver kaldt bloktilskuddet. Det udgør omkring halvdelen af selvstyrets indtægter. Det vil sige, at Grønland skal fordoble sin indtjening, hvis det vil være økonomisk uafhængig af Danmark. På grafen her kan man se, at Grønlands økonomi i årtier er steget støt. Og zoomer man ind på de senere år, kan man se, at udviklingen fortsætter godt nok med udsving. Og det skyldes i høj grad fiskeriet. Grønland lever af at hive mad op af havet, og i dag er fiskeriet Grønlands største indtægtskilde efter bloktilskuddet. Det er tydeligt at se, at fisk- og rejepriserne er stigende, men det er også ret vigtigt at lægge mærke til, at de er svingende. Så derfor går grønlænderne også efter helt andre ting end fisk. De seneste 15 år har grønlænderne for alvor satset på undergrunden, altså vi snakker ren guldfeber. Der er guld i minen her bag mig. Vi snakker om mange, mange milliarder. Mineral kan helt sikkert spille en meget stor og positiv rolle for Grønland. Den grønlandske undergrund har vist stort potentiale. På det her kort kan man se, hvor der er blevet fundet mineraler som jern, ædelsten, sjældne jordarter i undergrunden. Med selvstyreloven fik grønlænderne retten til at beholde det meste af den indtægt, de kan få fra at sælge, hvad der befinder sig i undergrunden. Der står, at halvdelen af det, man tjener over 75 millioner kroner i pågældende år, bliver modregnet i bloktilskuddet. Og hvis tilskuddet ender i 0, skal man så snakke om, hvad der så skal ske mellem Danmark og Grønland. Råstofferne i undergrunden bliver altså med andre ord betragtet som en mulig vej for Grønlands selvstændighed, eller i hvert fald økonomisk uafhængighed. Lad os se på det. Her er den så, rubinminen. Vores hovedprodukt er jo rubin og så pengesafir, som kommer ud af minen her. Lige nu er de i gang med at gøre klar til en sprængning, så jeg sætter lige dronen op. Det var virkelig vanvittigt.
Hvis man går tilbage og ser i selvstyrets olie- og mineralstrategi fra 2014 til 2018, står der, at man regner med, at der vil åbne yderligere 3-5 miner. Det er bare ikke lykkedes. Det ser jo rigtig fint ud her, men hvor mange miner er rent faktisk aktive i Grønland? Der er 2 aktive miner på Grønland, hvor er det her. Det er den ene, og den anden ligger oppe ved Sønder Strømfjord. Årsagen til, at det ikke lykkes, er især, at der mangler viden og kapital. Investorer og mineselskaber rundt om i verden tror ikke for alvor på, at Grønland kan være et konkurrencedygtigt mineland. Mange af projekterne ligger langt fra de store byer. På kortet kan man se de miner, der er lukket, og de miner, der er aktive nu. For eksempel ligger Rubinminen over 4 timer sejlads fra Nuuk, så infrastrukturen dertil er mange steder dårlig. Der mangler veje, strøm og vand, og det kan blive dyrt, hvis den mine, man anlægger, ikke leverer det, man håber på. Så det kan have lange udsigter, hvis indtægterne fra råstofferne skal erstatte bloktilskuddet. Der skal mange flere miner til, inden det overhovedet bliver en realitet. På vej hjem fra minen spørger Isak, der er matros på båden, hvad han synes om bloktilskuddet. Altså, det er jo super dejligt, at der er nogen, der har vil hjælpe på den måde. Og det er bare ærgerligt, når det er, at hjælpen så bliver fuldt efter med, at man skal så have taknemmelighed for det, og man skal være, se, hvor gode vi er. Det er bare noget plads, der man får. Men lige snart du gør det selv, så har du andre betingelser. Så vågner du tidlig morgen, så arbejder du, så knokler du, så tjener du penge, hvad du skal have. Som et land, der har koloniseret vores land, er det deres pligt. Det er deres pligt, og det er vores ret, at vi får bloktilskud. Vi giver hinanden begge to noget, og vi får begge to noget ud af det. The Arctic region holds great potential. Med Grønland er det danske kongerige i dag en arktisk stormagt, der kan sidde med i Arktisk Råd, hvor der bliver forhandlet og underskrevet vigtige bindende aftaler for områdets fremtid. Med de her møder får danske politikere chancen for at komme helt tæt på den amerikanske top. Her er det Danmarks daværende udenrigsminister, Lene Espersen, der er på bådtur med Hillary Clinton, da hun var udenrigsminister. Og her er det en storsmilende Martin Lidegaard, da han var udenrigsminister, der taler med USA's John Kerry. Og det er altså muligheder, man normalt ikke får så tit, når man er et lille land som Danmark. Men det er også ved de her møder, vi skal finde endnu en kilde til frustration hos grønlænderne. Det her billede er ret interessant. Ikke bare fordi daværende udenrigsminister Kristian Jensen hænger ud med USA's præsident, men fordi det er ham, der her inviterer Obama til Grønland, og ikke den grønlandske minister Vitus Riakitoft, man ser panden af her. Og her ser vi Mette Frederiksen mødes med Trump, hvor de taler om Grønland og Arktis. Men her var der ingen repræsentanter fra Grønland med på mødet, og det blev bemærket i Grønland. På forsiden af den grønlandske avis Samitiak dækkede de mødet med overskriften Topmøde om Arktis uden Kim. Og her mener man altså Kim Kielsen, der er landsstyreformand. Det er det her med følelsen af, at der altid er nogen, der repræsenterer dig. Der er nogen, der taler på din vej, der er nogen, der ved bedre end dig. Jeg føler lidt, at der bliver snakket lidt overhovedet på os, når det gælder vores eget land. Og det synes jeg ikke er særlig fedt. Der bliver jo ikke taget hensyn til det, når vi ikke engang må være en del af mødet. Og det er også derfor, at vi skal blive et selvstændigt land. I dag ønsker næsten alle medlemmer af parlamentet selvstændighed. Men man er ikke enige om, hvornår det skal være. Og det er man heller ikke hos befolkningen. Hvornår vil du have løsrivelsen? Ja, i dag. Det er enkelt, er det. Vi er ikke klar til at blive selvstændige nu eller i morgen. Jeg synes, hvis vi skal blive selvstændige, så er der nogle ting, vi skal have på plads. Jeg kan ikke sætte over på. Det ved jeg ikke. Men jeg håber, at det kommer til at ske, inden jeg dør. I undersøgelsen fra 2019 svarer kun 39,9%, at de ville stemme ja til løsrivelse, hvis der var folkeafstemning i dag. Udfordringen er for mange politikere, at man ikke vil gå på kompromis med levestandarden, og derfor vil man gerne vente, til man i deres øjne er klar. Men lysten til løsrivelse vokser, jo længere afstemningen skubbes ud i fremtiden. For 48% er positivt stemt over for løsrivelse, hvis det er om 10 år. Og hvis grønlænderne bestemmer sig for det, så kan det ske. Som der står i selvstyreloven, har grønlænderne ret til at blive komplet selvstændige, så længe det sker ved en folkeafstemning. Om vi så bliver selvstændige, betyder jo ikke, at vi skal cutte alle forbindelser til Danmark. Vi har jo trods alt en historie. Det er ikke, at alle danskere skal ud af Grønland. Det har slet ikke noget med det at gøre. Det er misforstået at tænke, at man hader danskerne. Vi kan være venner, men det er os, der skal bestemme herop, synes jeg. Jacobine her har lige lovet at hjælpe mig med at runde den her video af på grønlandsk, så hvad skal jeg sige, Jacobine? Under video. Under video. Nuanariuku. Nuana. En gang til. Nuanariuku. Nuanariuku. Una dorok. Una dorok. Tryk på abonner-knappen. Yes. Ja.